Og lidt tryk, ikke? Ja, så er det lige ud, når du lander. Forfra. Det der, jeg ved, er noget lort. Ikke? Vær nu omkring der, når du lander. Springet står jo ikke, Josefine. Du skal lande, og du skal langt lige ud, før du fanger den kugle der, ikke? Ja, rigtigt. Så skubber du bare på hen. Så skub på hen. Godt. Ned med hånden. Ja. Godt. Super. To foran, en bag. Flot, Josefine. Super. Ned med hånden. I siddende. Ja. Super fint, du. Godt.